Halløj og velkommen til. Det er sådan, at i går der spillede vi det her skinbestemmer challenge ting. Og der bad jeg om at komme nogle idéer til fremtidige challenges. Og der var en ved navn Vic Kurtzmann. Mange tak til dig. Du skrev nemlig, at jeg skulle bruge Master Key. Og så at jeg kunne få loot fra Vaults. Og det tænkte jeg, det var en meget god idé. Og den synes jeg, der var en skam bare at have med i det der. Det betyder ikke, at jeg godt kan tage den med i det. Men jeg vil lige prøve det. Så det er videoen simpelthen om i dag. Og det er, ja, som challenge er, kun loot fra Vaults. Eller i hvert fald våben. Og dengang der snyder jeg ikke med at bruge Iron Man, fordi det er jo ikke fra Vaults af. Det er fra Vaults. Jeg må dog godt... Det er i princippet ikke snyd. Det synes jeg i hvert fald ikke, det er. Det jeg gør nemlig, det er... I Agency, der er en Vault, den er åben, men der er en kist i. Eller der er Castborn en kist. Det er mest den, jeg går efter. Og så satser på, at der er et våben. Og så med det våben løber man over til Stark og contester der og får fat i Vault-kortet. Eller bare komme ind i Vaulten lidt senere i gamet eller sådan noget. Så nu kan jeg være en kist eller... Ja. Det er simpelthen det. Så ja, lad os bare komme i gang. Prøv at lande og håbe på, at der er noget nede i Vaulten. Er der spawnet en keys? Hvis det ikke er det, så må jeg løbe mod Stark. Og så håbe på, at... Altså, der er den der, men det er jo ikke nede i Vaulten. Please. Okay. Ja, okay, det er fint. Okay, så er der et våben. Jeg må stadig godt åbne kister og få healing og sådan noget, men jeg tænker, våben skal altså være derfra. For har alle en bedre penge end mig i det her. I don't like it. Alle, og jeg mener alle, jeg kan ikke tage en væg i det her spil. Og det er virkelig frustrerende. Det er så sjovt, jeg bliver sådan overrasket, hvad skal jeg gøre det. Og det er lidt træls. Jeg gad godt, at det var sådan 50-50, det var det en periode, kan jeg huske. Så der kunne jeg godt tage væg, fordi det var sådan lidt, ja, 50% chance, man fik den. Og så kun 30 penge. Jeg plejer at have omkring 50, føler jeg. Så er det måske ikke så galt. Jeg kan stadig ikke tage nogen væg, men 30, det burde ikke være så galt. Please. Yes. Jeg ved ikke, om det er en 100% spawn rate. Det tror jeg ikke. Men prøver vi at tage mod Stark. Og håbe på, at Vaulten den bliver nade. Det må jeg skal bruge. Oh fuck, okay. Okay, fedt. Lad os da lige fokus mig så. Oh my fucking god. Ja, det magter jeg ikke lige. Hvorfor går de begge hos mig? Det er da hacks. Nu har den anden, han har slippet væk med 1 HP. Fordi der er en anden, der læser mig. Det er fedt. Ja, det er fedt. Nej, det er det ikke. Ja, så må du lade være. Kommer og forstyrrer min fight. Okay. Nå. Er Vaulten åben? Nej. Nå. Okay, det havde jeg måske lidt regnet med, den var. Spottet. Joink. Sådan. Og giv mig en shotgun. Ja, tak. Very nice. Den er også guld. Endnu bedre. Det skulle komme fra før. Så fik jeg lov til at slippe væk med 1 HP. Sådan der. Han er ude at fiske i mellemtiden. Ja. Han stod og dansede for en. Altså den her, det er jo egentlig ikke fra Vaulten af. Så den gør vi lige sådan her. Den må vi ikke bruge. Så må han lade mig stå og danse på en lige nakket. Så er jeg nødt til at gøre det samme. Det er jo klart. Jeg troede lige, det var en gang en, det der. Det er bare en skorsten. Det er det. Det er lidt smådumt. Men sådan er det jo. Hvor fanden er folk her? Der er stadig 8 mennesker. Der er en her. Åh, han har Wolverine. Ja. Yeah. Den er jo heller ikke fra Vaulten af, kan man sige.
Men jeg har nok ikke lyst til at bruge den alligevel, så den er ikke sådan, altså... Jo, på en eller anden måde den god. Men I kan se det, at han prøver bare at gå i hovedet på mig, og jeg havde en big pump, så... Ja, så er det bare ikke bedre. Hvem fanden ud over Saki har valgt at købe det skin der? Det forstår jeg ikke helt. Nå, men okay. Det er lidt skørt. Drastiske tider, når man er nødt til at gøre det her for en lille smule skørt. Fuck. Det var sgu rigtig galt. Wait. Hej. Det var lidt småskuft. Hej. det er jo faktisk ikke dumt det her. Det gik bedre end forventet. Det gjorde det da. Hold op. Han gist. En bøst. Se, det er lidt træls. Så må vi håbe Stark eller Doom scenen, så jeg kan komme over og jønke lidt loot. Uanset om vaulten er åben eller ej, så jeg kan godt se, om det var for noget, der har været i vaulten og hvad der ikke har været. For det er jo først normalt kist. Ja, det er bare det, der er derinde, så ja. Nå. Farvel. Stark ind. Og det er Doom scenen også. Okay, skide godt. Ja, yeah! Jeg hader bøst. Se, det er træls. Ja. Så er det jo det, om jeg så skal gå op i Stark. Og lige have et... Ja, altså nogle våben. Og så smide dem væk, når det er kommer ind i vaulten. Eller man bare skal løbe væk, og så kan være sneaky. Og så komme ind og snige mig ind i vaulten, når folk har åbnet den. Jeg tror... Ja, det tror jeg også, det er bedre, fordi... Ja, det er nok ikke lige så sjovt, men så er det også kun Stark, eller kun loot derfra, jeg har. Så er det ikke alt muligt andet. Jeg kan tage nades med, så kan jeg bruge dem til at... Nå, nej. Se, det er lidt træls. Men se, jeg står her. Gør han. Ah, se mig. Fuck. Ja, yeah, så er det sådan lidt gik endnu. Jeg kan masse heller. Ja, yeah, der skulle... Ej, jeg fik ham bygget op. Jeg skulle have ham ind i en boks, og så nakke ham. Jeg er også træls, han lige følger efter mig. Please, at der er en kiste, og please, at der er en shotgun. Det kunne altså være super lækkert. Der er en kiste der. Den tæller ikke. Så det er super nok. Det er skide hammerne lækkert, det er der altså. Ikke se mig. Fuck. Jeg fandt den anden. Hvorfor er det... Lad nu være. Jeg har ikke noget. Lad nu være. Mate. Mate, lad nu være. Ja, mate. Så meget vil man heller ikke have et kill. Altså, helt ærligt. Oh my god. Nu er der en anden også, og de skyder begge for mig. Altså, er det en eller anden agenda, der er mod mig, det her? Jeg kan ikke lide det. Jamen altså, jeg kan ikke lide det her. Hvorfor kom den anden af nu? Hvorfor kan de ikke fight de to her? Hvorfor er det kun mig? Jamen altså. Jeg er somehow kommet væk. Men det ændrer ikke, jeg skal op og have et våben. Volten er åben. Der er en shotgun. Der er en revolver. Der er faktisk en big pump. Ja. Yeah. Og en bøst. Det kunne være værre. Det kunne det da. Det tager vi da med. Og der er normalt lærer. Ej, vi heller en bøst. Vi heller en normalt lærer. Sådan, jeg kan kæppe! Hvorfor sådan der også ind her?
synes, der er folk over det hele. Det var stadig ikke match til mate. Det er derfor, jeg smutte fra den anden fight. 50. Lidt mere der. Okay. Hvad er match til mig så? Det var heller ikke mange, synes jeg. 16 mere der. Det synes jeg, der er lidt træls, at jeg skulle starte en fight der. Åh, nej. Please, have match. Hvorfor er de alle sammen pusher mig, men de har ikke sådan selv mange match? Det er lidt irriterende. Oh my god. Oh, han har 6 HP. Ej, hvor han heldig. Og så flækker han mig bare fuldstændig med den der. Og han er også bare... Det er selvfølgelig cool. Det er lidt cool. Åh, 6 HP, og så... Det eneste, han skal, det er one pump, og det gør han bare. Han... Jeg tager bare den her vault. Det er stadig mærke med den. Altså, hvorfor er den her? Den... Ja. Yeah. Jeg regner med, at det er sådan en Iron Man, der vil komme flyvende ind over, og så blive her i stedet for... Altså, at den vil komme her i første omgang, men det bliver så til Stark Industries. Sådan noget ved jeg ikke lige, hvad jeg tror mere. Okay, spil. Den her gang, jeg skal nok bare være... Altså, fint nok. Jeg behøver ikke få en shotgun. Jeg bad måske om for meget før. Men ja, yeah, please. Bare et kist. Der er en kist. Sådan. Det er... Ja. Tak. Jeg elsker dig spil. Mange tak. Mange tak. Prøv min plan. Der er dog to mennesker her, men det er begge to shotguns. Fordi det har man jo i det her spil. Så jeg tror, at måske jeg skal prøve at snige mig til... Stark. Og harpunen, det vil nogen også nok også sige, at jeg snyder. Den er... Jeg rammer ikke folk med den, Det er bare til at... lige til fisk med. Til noget healings. Se, det synes jeg, der er irriterende, det der. Det er... Det kan jeg ikke være bekendt. Piss, og sidder sgu en her. Og der er en shotgun. Kom tilbage igen lige med. Så må de lige hygge sig. Så er jeg også lidt match til den side. Nice. Tak. Min gode ven. Kan du så lige åbenholde den? Please. Så hænderne ligger her. Og han har den der unibean derovre. Unibean beam. Skide godt. Så kan der noget tegn på kortet. De må have den ene af de to der. Og så fighter de lige. Og så åbner de vaulten imellem. Det synes jeg er træls. Åh, oh, please gå ind og åbne vaulten. Du har ikke set mig. Ja, det er ikke fedt. Han havde ikke engang kortet. Det virker til gengæld lidt. Bloom! Det går ikke sigt der, men altså. Tak. Han havde kortet, den bitch! Hvor meget kommer han til at tænke for? Dør jeg det her? Hvor meget? Kommer han til at tænke for to? Okay, okay, vi kan gøre det, vi kan gøre det, vi kan gøre det, vi kan gøre det. Hvorfor åbner han ikke vaulten, den bitch? Det var meget nemmere. Ja, medkits. Og dem der. Og big pump. Ej, det er sad. Der ligger en LMG, men der må ikke det. What the f... Jeg tror måske han gik AFK eller et eller andet. Og så... Ja.
Ja, jeg ved ikke lige... Ikke ånd på mig igen. Jeg har... Det er sket så meget i dag allerede. Ikke så meget, men det er sket lidt. Så mange med sig, synes jeg heller ikke, jeg har. Det fortjener, synes jeg. Okay. Nej, der 20 HP, hvor en heldig. Igen får de bare alt på første. Og så en 20 HP. Hvis jeg lige ramte alle skud med det sidste pumpskud, der så var død. Oh my god. Eller hvis jeg havde en guldpump, så var han også død på det der. Var han ikke skadet 110, 100, og så havde han skadet 90 sikkert. Jo, jeg tror også, det var nok. Hvor er det irriterende. Nå, nu kan han. Åh nej. Fortjent. Tak. Fortjent. Det okay. Ja, det er tilfreds nok med, at han vinder. Ja. Jo, det må jeg ikke, det der. Yes. Piss. jeg kunne godt ønske mig noget bedre. Det er også fortjent, synes jeg. Det er... Ja. Det synes jeg. På 50 medkits. Hvad er der? Hvad var det sgu? Helt flægt. Så det er ikke så fedt. Det er så gengæld mega fedt, det der. Det. Jeg behøver ikke behøve andet end den her pistol. Den fungerer egentlig meget godt, kan man sige. Har han wallcard? Det har han ikke. Er den åben? Nå for søren, så. Hvad fanden laver jeg her? Shotgun. Blå shotpump. Okay. Det er fint, det er fint, det er fint, det er fint. Så burde jeg næsten nok også tage en guld, den der. Nu hvor der ikke er rigtig noget andet. Yes. Okay. Super. Jamen det... Ja, jamen fint nok. Kæft, mine fingre de er svedige. Book it. We gonna do it. Jeg gider ikke løbe rundt med en blå. Nej, jeg kan få en lilla. Saved by the bell. Det er vildt så meget, hun har ikke ordentligt fuldt match ind her. Det er lidt voldsomt. Eller du skal nedad. Det var lidt meget nedad, mand. Fuck. Det synes jeg var meget skuffet, og hold kæft, hun havde mange matching der, altså, jeg tror hun havde 9-9-9 af alt. Fordi både mig og hende den anden, vi spredede på hende, jeg ved ikke hvor længe. Det var close. Det var faktisk, ja, det var faktisk ikke godt dumt, hedder det. Ikke godt, ikke dumt, jeg kan slet ikke snakke. Det var ikke dumt, det gik noget bedre end forventet. Så tak til, hvem det nu end er, der fandt på den her challenge, jeg kan huske, huske navnet lige nu. Jeg skal nok lige sætte kommentaren ind i videoen eller andet sted, bare rolig. Så mange tak. Ja, det er lidt ærgerligt at glemme det, men sådan det. Hvis du kunne lide den her video, smid meget gerne et like og abonner på kanalen, så kan du stå pris på. Ellers må I bare have en rigtig god dag. Hej.